Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til endnu en episode af det her Fantasy Draft på min kanal. Hvis I ikke allerede er klar over det, så har vi selvfølgelig startet en ny sæson op. Sidste sæson havde vi Premier League, hvor... Ja, jeg tabte i lortet. Men vi er altså startet på en, som sagt, ny sæson, den her gang med Serie A. Hvor man kan sige, okay, det kan godt være sluttet sidste gang, men i det mindste, så klarer jeg mig faktisk... overhovedet ikke bedre i den her, for fuck's sake. Anyways, vi kan se, at vi har en tabel lige her, hvor I kan se, hvordan det ser ud. Og det er altså således, at vi alle sammen har spillet 3 kampe hver selvfølgelig. Det her, det er runde 4, hvor jeg møder, Opinji, som I kan se på titlen, og JK møder naturligvis Matt. Så vi kan se, at de tre af dem, altså over mig, har alle 3 6 point. De alle 3 vundet 2 hver og tabt 1. Jeg har så tabt alle 3, ja. Men i hvert fald, jeg tænker sådan set bare, at vi skal hoppe direkte ind i et opkald med Opinji. Og lad os se, hvad vi kan få ud af den her kamp. Og by the way, så skal jeg lige hurtigt undskylde for, at der åbenbart er en lille smule echo ved Opinji, når han snakker. Jeg skal nok prøve så godt som muligt at ligesom formindske det i selve videoen. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt. Jeg er åbenbart en fucking retard til at optage. Men hey, intet nyt der. I hvert fald, hvis der er nogen af jer, der opdager det, ja. Nu er I bare lige klar over, at jeg ved det godt. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det fik jeg til næste gang. Tak, tusind tak. Ja, super. Yes, lad os bare komme i gang i videoen. Høj. Så er det langsynsmål. Det er godt spillet. Ja. Det blev rettet af. Opinji. Nej, men Opinji. You don't even know. Hvad sker? Samtlige langsynsmål, der sad med mig i den her serie her, er gået ind. Ligegyldigt, altså, hvad der sker, hvis folk skyder fra sig, går den ind. Altså legit, jeg ramte det var Dybala på højre, og så rammer den sådan benet på Keita, men jeg tror, at derfor drøjer det op. Seriøst. Kan man spille en kamp uden AC i Ultimate Team? Nej. Er Brozovic? Nej. Jeg overser det så. Okay, det er godt spil. Fair play. Hvad er det for en afslutning? Det var ikke så godt. Nej, det var det ikke. Åh, den ligger... Donnarumma. Donnarumma. Memes. Nej, jo, den kom faktisk igennem alligevel. Det havde jeg ikke lige regnet, at den kom igennem. Let's go! 8 mål, I'll take it. Ud af, at Truden gik lidt igennem min målmand måske. Men... ja, præcis. Men, udover det var det. Det er en god mål. Den blev faktisk rettet af. Men ja. Den der aflevering der, jeg har ikke regnet, at den gik igennem. Det kunne jeg ikke regne med. Den lå godt. Ja, yeah, fik et mål. Yeah. Nej, hvorfor? Ja. Ja, hvorfor? Åh, au. Sikkert. Sikkert. Der er ikke nogen chancer. Det betyder alt for meget til, at nogensinde tager at spille den frem. Og den ligger. Ej, nej. Fuck, den lå godt. Er der noget der? Holy shit. Ses. Fuck, det. Jeg skal stoppe med at gøre det der. Nej, jeg skulle ikke. Okay. Nej, jeg skulle se, at Giraffe var helt fri i dybden. Jeg er ikke sikker. Oh shit, der børler. Nej, det børler. Det var rigtig godt spillet det der, faktisk. Var det meningen? Ja, ja. Hvad? Nej, stopp. Vi burde have en koring for det bedste mål i serien. Det synes jeg også, fordi jeg føler faktisk godt, at jeg kunne have vundet den. Sidste sæson. Er der en koring der? Oh god. Det brønne, what the fuck, man? Nå ja, fuck, det er true. Det var nemt mod mig. Nej, stop. Ja, det er... I'll take it. Men ja, det brønne, og så havde jeg endda chance også. Ja, det er true. Det var en Agueros. Kamp, det var også bare. Agueros mod dig også. Hvorfor har du bare fået gode mål mod mig? Hvad fanden er det? Nå. Luigi. Ja, ja. Jeg tror ikke, man er det. Hvorfor er der så meget plads i den kamp her? Ja, hvorfor er der egentlig det? Det havde jeg ikke noget som helst af, for jeg kunne slet ikke komme igennem. Min midtbane dækker ingenting længere. Okay, det er godt. Nej, hvorfor? Nej, jeg skulle ikke have afleveret den. Ja, så, okay, jeg skulle alligevel. Seriøst, jeg kom til at trykke en gang for meget. Det, hvis jeg havde brændt den der, så... Nå, det var sgu det. Det var da mega fornuftigt. Det var faktisk godt spillet. Det endte med godt spillet, men det var faktisk ikke meningen. Kan nogen svare på, hvordan den er cirka 10 cm fra hans ben, og han ikke prøver at tage den? True. Good off, Benji. Nå, det synes du. Ej, det er færdigt. Det er færdigt. Jeg har selvfølgelig kaffe mig andet et langt skud. Det er faktisk true, hvad der egentlig skete i pisse banden. Jeg ved det ikke. Oh. Jeg tror måske, der er en elpavle en, altså. Stop. Åh, han skal prøve, For meget selvtillid. Insignia. Ja, det er faktisk true. Det skal jeg passe på. Det kan komme back to haunt me. Seriøst, også bare det der med, at jeg kommer... Ja, præcis, nu er det bare mig, der har marginalen. Altså, jeg får den der også. Så what the hell, seriøst. Det var sagt. Så kan det gå. Yes. Tryk mig igen der også. Jeg trykkede ikke aflevere, det er fint nok. Det trykkede ikke det. Nej, fuck mig. Altså, okay, hvad sker der lige nu? Altså, nu er det bare en af det der kamp der, hvor du ikke har noget, skulle jeg have sagt. Det var sådan, prøv at se på bolden, da du var skudt på Donnarumma, var sådan, oh god. Det er en af de der kamp, der hvor IA bare siger, du vinder ikke den her. Ej. Jo. Lad være. Hvor er det solidt. Og igen, der er også, prøv lige se det. What the fuck is going on? Vent, Joni, min dame er her.
Keita, Balione. Keita er sådan 1,90 eller sådan noget. Ej, igen Bonucci. What han, han er rimelig god. Fuck. Ej, han er god, mand. Hvordan er du ikke flækker? Kan han er hurtig. Ej. Det er så ulækkert. Det er bare sådan, prøv at se, du får ikke bolden. Nej, hvad laver jeg? det er fair play, det er fair play. Du, der er du ja, ja, faktisk, det. Ja, det er faktisk true. Jeg var sådan lidt... Ja. Nu er det lidt for meget gode ting, okay. Ja, jeg lige smidt bolden. Benji, det er så unødvendigt, det der. Jeg ved bare, du vil prøve at drible det. Jeg ved det bare. Skal du fucking rulles? Ej, stop. Øj. En anden tatten gider ikke. Nej. Brozovic. Ja, tak, Benji. Tak, Benji. Hvis det... Ja. Nej. Der er så mange afleveringer, jeg bare tænker, at det ikke der, den skal ligge. Åh, Insigne. Midterforsvar. Rekorden. Please. Oh my god. Nej, det er for en Barry. Hammold, den er så ulækker, du har fået det. Det har været sindssygt klamt. Kom så, let's go. Let's go, let's go. Let's go. Ej, det er Bonucci. Yep. Ja. Hvorfor? Yes. Ja. Mm. Han tager den op, fordi det er ikke en aflevering. Sindssygt tilbage aflevering. Det ser jo næsten planlagt ud. Nå, det er GVP og Penty. Der må jeg sige, det var en... helt færre kamp, som intet havde noget at gøre med tilfældigheder. Yes, men som I kan se, så blev det til en sejr til mig. En meget overbevisende sejr og en meget, meget, meget tiltrængt sejr, kan man godt sige, hvis jeg skal have nogen som helst forventninger om at komme videre fra det her gruppespil. Vi kan altså se, med de her 3 point, bliver selvfølgelig min første 3 point i den her serie her. Opinji ligger altså på 6 point her med 2 sejre og 2 nederlag. Jeg har 1 nederlag, og, eller 1, ja, gider jeg havde, 1 sejr og 3 nederlag, og stadig på en minus score, selvom jeg scoret 4 mål i en kamp. Men... True. Det er ikke helt heldigt. Der har været nogle andre ikke så fine kamp for din side af, måske. Ja, præcis. Men udover det, så er der ikke så meget at sige. Det her det var faktisk en meget sjov kamp. Selvfølgelig skal I huske på, at Matt og JK har spillet kamp. Deres kamp nummer 4 på, hvad der så ser ud til at være Matts kanal. Så hvis I kunne tænke at se, hvordan det er gået, hvis I kunne tænke at se, hvordan mine chancer kommer til at ligge om at måske forhåbentlig få en anden de her, måske en lille cheeky anden plads for at se, om I kan nå det her slutspil her, så kan I selvfølgelig gå ind og tjekke Matts video ud. Glem selvfølgelig også at gå ind og subscribe til Opinji og JK, mens I er i gang. Og ja, udover det, så er der faktisk ikke andet at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.